måske lige startet lidt ud. Nu kommer jeg ind. Og så har han også inviteret den sejeste af den sejeste med. Nu ligger han lidt længere ned. Okay, skal du ikke lige lyse eller starte den igen? Start lige om lidt. Jo, jeg er på vej. Det tager bare noget tid. Men noget tid, så vil jeg sådan ret meget tid, faktisk. Det er pisse irriterende. Sådan der. Nu er jeg næsten inde. Hvad for en? Den jeg brugte, det var Happy Birthday, tror jeg. Okay, jeg er inde og lever. Og den har da sæbet. Ej. Prøv lige at se, hvor low jeg er. Oh! Nej! Kan jeg ikke... Jo, jeg skal godt lave den her op igen, Oliver. Se! Nu har den. Oliver, kan de bag den hænge? Hvad fanden laver du? Fordi det er din trap, Andreas. Ja, hvorfor flyver den der kanibale? Okay. Det er fandme tæt på det der. Blev du ikke ramt? Nej! Hvorfor gider den her ikke at dø? Vil jeg lige smide det foran, hvis jeg ikke kan se det? Den er væk. Jeg kan ikke se den. Jeg skal også stadig have min meds. Vi bygger det største bål. Hvad fanden laver den der skilt der? Hvorfor dør den? Jeg skal lige nok den der skilt der. Den har ikke lyst til at dø. Har den bare evigt liv eller hvad? Jeg skal virkelig bruge liv. Jeg er næsten død. Mandox 61. Det er godt nok Mandox. Det er første gang, der er en af vores server, som ikke er fucket op. Kun én gang, hvor jeg røg ud. Men nu forgiver den ikke. Nu bokker den ikke mere. Det er dejligt. Så skal jeg bare ned og have min økse igen på et tidspunkt. Ja. Det er sgu da stærkt, det der. Den kan have mange, jo, kan du huske, som du husker. Hvad er det? Skal man bruge 5 til bålet? Så mangler vi 1. Jeg skal lige have nogle sticks. Hey, vent, alle de der cases, som de respawner, fordi vi er videoer, der server. Så nu boxe, hvor de der boxe, de med, hvad hedder det nu? Ja, Messi, de er der nu. Så jeg dem skal vi også ud og finde, så jeg kan få noget mere liv. Ellers så er jeg nok ret hurtigt død. Ja. Hvorhenne? Jeg har ikke så mange, jeg tog. Jeg havde ikke særlig mange.
Jeg har alt andet end liv. Jeg har mad og alt muligt, men jeg har ikke liv. Det er bare... Okay, jeg mangler faktisk også ret meget mad. En dog. Hvad? Vand, det har jeg rent i dag. Ja, okay, jeg har lidt alkohol. Nå ja. Ja, det kunne jeg høre til, når du ikke særlig glad for det vand. Du hostede en smule. Eller, ej, jeg er helt tæst, du går. Det irriterer mig, at der ikke er nogen fisk hernede. Ja, helt vildt. Så der. Den sidste lap. Så har vi bygget vores bål. Sådan, mand. Så skal der ind til det. Så skal der noget mad på bålet. Hvor ligger maden henne? Jeg har lige lagt noget på. Hvor fanden er det? Hvor er min mad? Bålet er for stort, jeg kan ikke finde min mad og lige. Og derinde er den. Sådan, nu fik jeg noget. Ah, det var dejligt. Du tog lige min fugl! Det var da min! Du skulle da min, jeg lige fangede den og smadrede den. Nej, det var min! Hold nu kæft, jeg lige fangede den og smadrede den. Jeg har også selv lagt mad på. Så tog du det af, alt sammen. Jeg tog kun lidt. Ja. Og lige, vi skal finde noget mad til mig. Nå, ja, det kan vi også godt. Ah, mand. Du skal altså have armor. Ja, det kræver bare lidt at få armor. Jeg har to bones. Sådan, mand. Man skal bruge mega meget bone for at lave armor. Vent på mig! Og lige, vi skal nok forvente, at der kommer kannibaler nu, for det er ved at være nat. Og altså, jeg skal bare lige slås én gang, så er jeg død. Okay, jeg håber, vi finder nogle bokse med sådan nogle snacks og meds. Hvis der er nogle meds, så giver du mig dem, ikke? Det er det der medicin, et eller andet, der healer mig. Hvorfor er der lys herovre? Okay, det var der ikke, det var bare mig, der så forkert. Ej, jeg er kold. Jeg fryser, Oliver. Jeg står nede i hjørnet. Er du bare... Kalder du mig en kannibal? Nå, det er ikke meget bedre. En ab har altså også to ben. Hvad siger du det? Jo, okay, vi går tilbage, der er kannibaler. Kom, løb, og lige løb. Det er rigtigt, Oliver. I verden, der kan ikke komme ned. Væk fra de skide kannibaler, mand. Vi skal hen til vores husbåd. Hvorfor? Det har jeg spurgt også. Okay, Oliver, kom, vi spurgte hen til husbådet.
Jeg har virkelig på fornemmelsen, at vi er døende, hvis vi er her meget længere. Hvad laver du? Nå, ja okay, det giver varme, det vil jeg også. Jeg skal også have varme. Jeg har slet ikke noget, jeg kan lave med. Hvor? Lige bagved dig. Nej, det gik jo. Hvorfor? Jeg er simpelthen for low, jeg kan ikke slås med. Skal jeg hjælpe dig? Jeg dør lige nu. Åh, for der er mange. Og det vi skal ind til husboden. Vi har også et bål over i husboden, så kan vi bare tænde på det. Det ved jeg ikke, det er faktisk svømme, tror jeg. De er dårlige svømmer. Vi skal ind til husbordet. De er grå. Ja, sygt nok. Og der er fisk. Hvad er der? Hvor fanden er husbordet henne, mand? Jamen, er der langt derovre? Ej, hvad? Og der er også mega mørkt. Jeg kan næsten ikke se noget. Og vi kan vist godt komme herover, hvor man bare kan gå. Er de væk? Og hvor er de så? Jeg kan ikke se dem. Det gør jeg også. Jeg har ikke noget kluf. Jeg kan ikke lave det. Jeg skynder mig bare hen til det der bål, som jeg har derovre. Okay, jeg kan høre en kanibal. Ja, de kommer igen. De giver sgu ikke op så nemt. Ude i vandet igen. Åh, Oliver, du er altså meget langt væk fra mig. Jeg tager husboden, og så kommer jeg hen til dig. Medmindre jeg bliver nakket på vejen. Det gør jeg forhåbentlig ikke. Nej, husboden, den er lige her. Der kommer en kanibal, man sprinter lige hen til dig. Gør det, jeg kan ikke se nogen. Okay, jeg henter husbunden nu. Jeg skal bare lige op på den. Jeg er virkelig dårlig til at have op på husbunden. Ah, ja, nu er jeg på husbunden. Jeg tænder lige for lidt bål her, så jeg kan få varmen. Det er sgu da hyggeligt, det her. Jeg drikker lige noget alkohol. Ah, det smager dejligt. Nej! Hvad? Okay, Oliver, jeg kommer hen til dig nu. Vi skal altså også snart have i den der raft. Åh, der er en sten i vejen. Husbord. Hvad så? Skal du med ombord? Er du oppe? Så sejler vi afsted. Jeg kan sgu ikke se en skid, mand. Synker vi? Og lige der er land herovre. Ej, Olli, jeg kan ikke se noget, for din fakkel stikker ind i mit hoved. Hvad fanden er det? Hvor er vi? Hva? Er vi det? Jeg kan sgu da ikke se. Husboden, den ene del af husboden er i vejen, jeg kan ikke se. Nå, det er her vi er. Ej, det kan jeg ikke mene, mand. Ah, skal vi holde en lille pause, så kan vi hygge lidt mere. Nu er det i hvert fald i vandet. Jeg har ikke særlig meget. Er du sulten? Ja, jeg er pisse. Jeg har ikke mad. Jeg har kun én.
Jeg har kun én Oliver. Han svarer uden på. Ej, gør det? Se, der ligger mad der. Det var min sidste penge, jeg brugte på at lave bålet der. Jeg har ikke. Jeg har ikke. Ja, okay. Jeg har 48 blade. Blade er ikke særlig svært at få. Maden er færdig. Endelig. Nå. Det lyder godt. Det er den der hedder Boos. Hvor sælger du hen? Jeg bliver bare hængende herinde. Ah, det er hyggeligt. Det er hyggeligt. Jeg skal seriøst have nogle bedre våben. Ja, hvis vi kan komme hen til den der flærgård igen og finde en masse flær, så pøkker vi bare de der kannibaler over fra husbåden. Ja, du pøkkede bare fra træet. Let's go. Hvor er du på vej hen? Hjem? Åh, okay, det kan jeg godt se. Jeg er sådan rimelig sulten. Nej. Oliver, der kommer kannibaler gående. Oli, tilbage. Nej, men de kan godt gå lidt ud i vandet. Der er mega mange derovre. Hold da kæft. Til hvad? Skal skyde dem igennem vinduet? Ramte du? Flyg dem. Kom så. Nej, du missede. Flyg den, og hun er røvet der. Ej, det kan du ikke mene. Så ved jeg, hvad vi skal lede efter. De står bare derovre og venter. Au, jeg er døende. Nu kan man da se lys. Hvad mener du? Det er fordi, de har lommelygter. Og der er en lige bag dig, pas på, at du ikke træder i det. Jeg brænder! Meget bedre, jeg brændt. Det der ild, det er sgu farligt. Ja, det er den der, du er ved at bygge derovre. Nej, men der står ude i vandet, den der kører. Det ved jeg faktisk. Jo, det kan man vist godt. Tror jeg. Du skal bygge på den der base, der er lige. Ja. Et fort. Hvad laver du? Der er sgu mange kannibaler derovre. De skriger.
væk mere. Smut. Kom for jer. Skriger af os. De er ikke særlig ramme. Hvad laver de? Hør på kæft, de ser dårlige ud. Filmer du stadig? Oh fuck. Goddag med dig. Han er vælderen, står derovre og skriger af os. Hvor kæft, der er mange. Ja, ikke os? Han går rundt af one. Run. De sætter sig ned. Bare hvis du har en zoom-knap. Er de egentlig ikke nøgne? Jo, det er de. Nej, det er derfor det. Det kunne være sjovt, hvis du havde en zoom-knap. Ja, for okay. Er vi videre, eller hvad? Ja, vi skal fik de der kanibaler. Jeg ved, hvor vi skal hen. Vi skal hen til den der jagt. Og det kan du så lige flytte dig. Nej, okay. Vi ses grimme kanibaler. Hvor fanden, det er kæft, der er mange. Jeg er sgu i tvivl om, vi nogensinde kan komme tilbage her igen uden at dø. Ej, hvor den drejer langsomt, mand. Ja, ikke? Hvad fanden er det for noget? Hvorfor skal vi egentlig transportere et hus med os? Så. Ej, de lever med! Så sejler vi. Hvorfor de løber med? Ej, kan du mene? Hvis de løber med hele vejen, jo. De løber fald i vand! Så er vi. Ha, vi har en lang rejse for. Men det går så super hurtigt, det her. Er der vindmøller derhenne? Hvor? Er jeg på rette vej? Tror jeg. Fordi jeg ser, hvis der kommer noget foran, fordi så kan jeg ikke se det. Han burde lige knækket! Og lige for helvede! Burde lige knækket bare åbenbart! Ja, jeg kunne godt høre dig slå på den. Jeg slog seriøst ikke på den, du kan se det på videoen i morgen. jeg kiggede bare på den sådan. Hvad, er der så egentlig i bålet? Så faldt det bare ud! Så røg det bare med bølgerne! Er det den rigtige vej det her, Oliver? Det ved jeg ikke. Vi skal hen til jagt. Der er et telt. Der er flere telt. Der er mange telt. Hey, der er containerne! Skal vi derhen? Okay. Når jeg der skulle også kufferter der, så kan jeg få min meds endelig. Om sider kan jeg få mit liv tilbage. Og det lød bare forkert. Jeg mener, det er sådan set bare... Altså, vi har ikke været her på den her server endnu. Nej, det ved jeg godt. Det er jo lige det. Det er det, der er så godt. Så kan jeg få mit liv tilbage. Hold nu kæft, det var langsomt, mand. Jeg kan vende det hus på, du har taget af det, mand. Hvor kæft, det ser repræsenteret ud. Det ligner sådan, jeg kan. Det ligner sådan, hvis det kæmpe container. Hvor kæft, mand. Det er seriøst en kæmpe container, det var bare at sejle rundt. Ja, nu skal jeg finde min net. Nå, du, aberne er ikke følt med hele vejen. Mig? Aberne. Ja, du er selvfølgelig også en aben, altså. Kæmpe.
Ej, hvor er kufferterne? Kan man egentlig godt lave glas i det her? Oh shit, Oliver, to sekunder. Hvad skal du? Hallo dig. Sådan der, nu er den seje tilbage. Skulle være en joke, det der? Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Nå, har du fundet nogle Nej. Ej, det mener du ikke, vel? Ej, det skal jeg ikke. Har du taget tingene? Der var ikke nogen kufferter. Ej, var ikke nogen kufferter? Nej. Det er fanden også for dårligt, mand. Hør, Oliver, nu må vi ikke forlade vores husbåd. Der er ræb. Der bør være kufferter lige herovre. Er der helt seriøst ikke det? Jo, der er en her. Åh, oh, ikke tag den, ikke tag den, ikke tag den. Nej, det var ikke en jo, det var en kuffert. Der er piller i. Nej, her til mig. Endelig, mand. Piller. Vi kan jo tage dem begge to. Nej, det kan vi ikke. Hvorfor fik jeg ikke mine piller? Der er flere piller. Hvorhen? Ja, nej, nu. Oli, kan I hjælpe dig? Kan I bage okay, jeg har Oli, jeg har fået mit liv tilbage. Nu biter vi dem fandme op. Nej, okay, jeg har ikke særlig meget energi. Jeg har ikke nok. Løb! Men, har jeg fået en snack? Jo, sådan. Nu er jeg fandme klar. Jeg er fandme klar til at slås mod de kanibaler. Hvad? Nu kan du smage dem. Det kan jeg ikke. Det ser farligt ud. Og det kigger du på? Ja. Okay, den er næsten død. Olli, fuck! Olli, bag dig, bag dig, bag dig for helvede! Nå, det bedste. Nej! Pik! Og patter! Skynd mig lige op! Lige mig op for helvede! Her er ikke, jeg er ved at slås med den her idiotiske kanibale, mand. Okay, sådan, jeg kommer. Jeg er død! Okay, ja. Du skal jo ikke klikke. Du skal jo ikke klikke på den der knap. Det kommer jeg jo til. For helvede, Oliver. Nu skal du hen og tage din ting igen. Men nej, du skal en lang vej. Jeg skal sige, du skulle tage dig nu af. Ja. Aha, endelig nu kan jeg få benene af den her ting. Der er lige en tilbage. Ej, ved du, den tør jeg simpelthen ikke først med. Jeg tager husbåden, og så kommer jeg til dig, Oliver. Jeg skal have mit ting. Nå, jeg for helvede. Jeg har en økse. Jeg har startet øksen. Sygt nok. Du skal stadig have en ting. Den her kanibal, den er synes de glemmer mere. Den er skræmmende. Og den regnbue deroppe. Og det er den der kanibal, der er synes skræmmende. Den vil ikke glemmer mere. Den, oh fuck, den kommer ud. Den kommer ud. Den er fandme far på den kanibal der. Jamen den har jo ikke nogen numse. Så giv den ind i patterne. Det er sgu da en dreng. Nå. Den er efter mig. Så giv den ind i ballsene. Hvad nu hvis den ikke har nogen? Du giver den en til den mærker. Ja. Hvad helvede, nu begynder jeg at drikke vand. Har du ikke også brug for vand? Jeg græder! Hvad sker der? Jeg hørte lige kanibal! Skynd dig, Oliver! Jeg tror, det er nogen, der bliver parser. Nej, det er fordi, der kan baglytte herovre. Okay. Vil du komme ind til mig? Jeg er på vej med jeg min husbord. Jeg er bange! Jeg kommer... Oliver, tag din ting, og så kom hen til husbord. Jeg kan ikke! Jeg kan fandme ikke engang! Jeg kan ikke se den sidste.
Nu må jeg ikke lide det der! Tag nu din ting for helvede. Nu kommer jeg nu. Jeg kommer med husbåden nu. Kan du se den? Jeg er på land. Tag det godt ud, når jeg kommer. Jeg græder. Er det dramatisk, når jeg kommer sejlende? Andreas, jeg blev pakket med en fucking kanin. Det begyndte at løbe efter mig. Jeg er ikke kæmpe, mand. Olli, kan du se mig? Nej, jeg græd. Olli, hvad fanden laver du? Prøv at høre. Jeg kan høre lyde. Men så skal du nu komme og sætte dine ting. Jeg er langt væk, mand. Jeg er med ind i skoven nærmest. Skal du ikke hende have dine ting, eller hvad? Jo, jeg vil banke med kanibal. Ja, det havde jeg sgu da også. Nej, jeg tykker en kanin. Vi flækkede to, Oliver. Vi har noget at være stolte af nu. Hvad fuck er det der? Hvor kæft det er giganttræ, mand. Hvor kæft det blæser sådan en pest, mand. Prøv lige at komme herop. Åh, oh, det træ, det ved jeg godt. Men kommer du ikke ned og hente dine ting nu, eller hvad? Hvad er det for et træ? Det ved jeg ikke, men jeg kan ikke fælde det. Så kommer du. Jeg hører nogen, der skriger! Jeg kan bare se, at det er den eneste, jeg kommer tættere og tættere på. Tæl lige dine ting først. Jeg græder. Hvis du synes, du har en kanin bagved mig, så er jeg skrejen. Okay, nu kommer huset her, sejle hen til dig, Oliver. Nu kører man. Kan du se mig? Ja. Nu kommer jeg og redder dig. Nu er min rygsæk jo helt våd. Her kommer jeg. Hvad kæft, du ser jeg til nede? Nej! Olli, der er skildpadder. Så er der mad. Ja, du tager den bare. Jeg venter på dig herovre, så skal vi videre. Ja, fik du den, eller hvad? Ja, fik den ene. Okay. Det kommer bare, når du er klar, du. Okay. Jeg venter herovre. Jeg venter i spil. Kommer du nu? Så drejer vi lige en gang. Hold kæft, den er langsom, mand. Jeg kan tage, hvis der er kravet. Hvorfor? Jeg kunne bare se, der var en kanibal, men så var det bare en kanin. Jeg havde aldrig forventet, at du skulle være så bange for at sende et spil. Der er en kanin, der skræmte mig, den er fucking skræmmende. Så ved du, hvordan jeg havde i går, da der hoppede en kanibal op på mit fjes. Ja, så var det godt, at kæft, det var sjovt. Jeg skreg også en lille smule. Ja, den kanibal fortjente fandme et spil i fjes. Hvorfor så, nu skal vi hen til. Hvad? Hvorfor er vi på vej herude? Skal vi ikke ud til den der camp derude på en ø? Der er sgu da ikke et camp ude på en ø, Oliver. Jo, der er en hvad er det nu, det hedder? Du kan ikke huske det. Men i hvert fald så, jeg er på vej hen. Hvad er det her? Hvad? Hvad? Hvad er det? Du skal da ikke kaste den væk. Hvad er det? Det er flæres, den skal du bruge til flærebånden. No! Vi skal ikke kaste den væk, Oliver, vi skal bruge den. Det var far... Så kaste den ud i haven. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle gøre med den her. Tror du, det var sådan en bombe, der sprang i luften, eller hvad? Det er bare roligt, der er ikke noget, der hedder lavakba i det her spil. Jeg har da 0 flæres. Ja, det er sgu da fordi, du har kastet den væk, Oliver. Jeg har 9. Nå, okay. Vi er der snart. Vi er der snart. Hallo? Hvad så? Hallo? Ja, jeg kan godt høre det der, Oliver. I mikrofonen? Ja, jeg kan godt høre det. Hvor kæmpe du er tyk. Det kunne jeg bare høre 2 gange komme fra dig.
Det lyder sådan lidt tungt. Først så griner du, så griner den der walkie. Altså først så griner du, så kan man godt høre den der walkie talkie, den griner ind også. Hold nu kæft, mand. Okay, vi er der næsten, Oliver. Hvor er vi på vej hen? Ah, nej! Hvorfor giver jeg se den? Kom on, kæft, mand. Skal op ned i vandet ligesom sidste gang. Nej, så dør du. Den kom efter dig. Ja. Det glemmer jeg sidst, at jeg så bare den der fan kom svømme efter. Du kunne ikke komme op på båden, du kunne bare ved med at svømme. Det var farligt, den hej. Ja, det er kannibalerne fandme også. De er bare ikke lige så farlige. Ja, det er da det eneste, du har været døde til. Nej, jeg var lige ved at dø til en hej. Ja, men du døde ikke. Hejen følger efter os, tror jeg. Så er jeg den rigtige vej. Det ved jeg ikke. Hvor er du på vej hen? Du er vej ind i et bjerg. Nå, okay, så er jeg ikke den rigtige vej. Jeg skal helst ikke støtte ind i et bjerg, det er ikke. Jeg er sulten, Oliver. Og vi kommer derover, så laver vi noget mad. Hey, André, jeg er fucking sulten. Jeg har ikke en skid. Ja, jeg er heller ikke, Oliver. Bare, vi skal prøve at lave en trappe, ikke? Så der går op på taget. Det gør vi i morgen, fordi jeg kan ikke nå det. Jeg skal ind og se fjernsyn igen. Også episoden er ved at blive lidt lang. Ja, når vi kommer over til jagten og bliver savet og det der, så siger vi, så er det slut. Så er det slut. Så skal jeg vist også til at gå. Så er det slut. Vi skal fandme optage igen i morgen. Ja. Hvad er det nu det her, det hedder? Det hedder RP. Det er RP det her. Ja. Og husk nu i YouTube, I skal skrive i kommentaren, hvis I vil have hjælp om noget til det her lort. For vi kan ikke finde ud af det. Nej, men vi ser bare andre YouTube-videoer. Og så finder vi noget. Vi prøver bare. Hey, det var her, hvor jeg blev angrebet en hej. Ja, det er det. Den er den samme hej, er der igen? Er det en delfin? Er det en delfin, det der? Nej, jeg tror det er ikke en delfin. Jeg tror, du kan blive meget skuffet, hvis jeg siger nej. Hold nu kæft. Jeg er faktisk i gang med at optage dig. Du skrede dig. Okay, det er det, der Oliver. Du skal da mig, der er lavet. Og du skal ikke hoppe ned i vandet. Nej, nej. Oh fuck, jeg sejler ind i båden. Jamen, den sejler jo fandme så langsomt, mand. Det er også en husbåd. Hvad sker der? Det er en båd med et husbåd. Kan ikke komme forbi. Nej. Så bliver du F. Du er allerede hoppet i, er du ikke? Nej, jeg kommer ikke med. Okay, så nu sejler vi om. Vi er der næsten, Oliver. Jeg er der næsten. Kan du så godt? Ja. Så er vi her, Oliver. 5 minutter, så slukker jeg. Ja, det ved jeg bare. Oliver, du skal lige save den her. Du skal ikke save den som det samme med træhuset. Oh, der er mælk! Nå, okay, det var ikke en mælk, det var et brev. Der ligger sgu da. Der ligger mega meget. Har du savet den, Oliver? Kan du lige flytte din fede røv? Jeg skal også ind og save. Du nærer, jeg er hvid. Racist. Racista, baby. Flyt dig! Jeg har faktisk fucking lidt liv! Det har jeg også. Nej, okay, det har jeg ikke. Jeg skal lige høre det. Jamen, så er det det, YouTube. Vi laver en episode måske. Nej, vi laver en episode i morgen. Ja, måske. Nej, jeg skal til badminton. Det bliver i morgen aften. Ja, i morgen aften igen. Yes. Ses.